Danmark mod Sverige. Galore Festival, København. Det ved du godt, Kaos. Vi skal møde Sverige. Eller, nu er det sådan, at Danmark er egentlig ikke kendt for ret meget. Men det er svenskerne. Svenskerne, de er dygtige. Svenskerne er dygtige. De har lavet Volvo. De vinder VM i ishockey. De har kødboller. ABBA. ABBA. Europe. Final Countdown. Nu når der siger Final Countdown, så tænker jeg faktisk lidt, Danmark. Hvorfor skal vi kæmpe for Danmark, når Sverige er meget bedre? Og når Kaos er svensk mester, prøv lige at kigge på det, så giver det selvfølgelig mest mening, at Damage Inc., Kaos og Mr. Pay-Per-View, de kæmper for Sverige. Det gør det da. Kæmper for det land, vi bedst kan lide. The winning side. Hvad man siger, never change a winning side. If you can't beat them, join them. Ja. Og vi kan jo ikke slå svenskerne. Svensk mester, Kaos. Mr. Pay-Per-View. Damage Inc. Sverige mod Danmark. Eller skal jeg bare kalde det en squash match? Damage Inc. mod Danmark. Damage Inc. mod Danmark. Hvorfor ikke? Vi er jo større end Danmark. Større end Europa. Det var også europæisk mester. Ja, det kan man selvfølgelig se på T-shirten. Så Galore Festival i København. Danmark mod Sverige. Damage Inc. Tro mig. Den svenske mester. Europamesteren. Mesteren over dem alle. Hvad er det, han hedder? Ham der, du skal vide. Hvad er det, han hedder? Det er jo lige meget. Hvad er det, han hedder? Ham der med navnet. Når du er færdig, tro mig, så vil du også ønske, du er svensker. Kaos. Danmark mod Sverige. Galore Festival. Den bedste af de bedste. Copenhagen Bash 2013.